det kan jeg godt se, Jules, det er nemmere. Er det din solejetan, eller er det din tan fra scenen? Jeg går i bad, kvinde. Hej vennerne. Jeg står lige nu ude foran Copenhagen Gym. Og det gør jeg, fordi at i dag der skal vi have en leg day med Jules, som I også har set her på kanalen før. Hun er næsten lige kommet hjem fra sin prodebut i Alicante. Så det skal vi altså også lige høre om, hvordan gik, hvad hendes oplevelse af det hele var. Udover at vi selvfølgelig skal have vores favorite day, som er leg day. Så det bliver ondt, det bliver svedigt, og jeg glæder mig. Vi er i dag kommet til tiden. Vi er faktisk før tid. Jules står stadig lige og laver lidt cardio, tror jeg. Så følg med her og hør, hvordan at, det er at stå på en pro-scene blandt nogle af verdens allerbedste bikini-atleter. Let's go. Lad os finde Jules. Du prøver at få skræk. Man kan ikke få skræk mig. Jeg tror godt, folket derude vil høre. Hvordan gik det? Hvad var din egen oplevelse? Mit look var godt. Min performance var god. Altså, det gik som det skulle. Jeg fik bare den feedback, at hvis jeg kan være i en top 5 en dag, så skal jeg være større. Faktisk, det er sjovt. Du havde været planlagt 2-3 mere, ikke? 2-3 mere, ja. Ja, som du er gået direkte i off-season. Ja, jeg vil ikke spille min tid. Så, vi skal vokse nu. Vi skal blive store. Okay, Jules, hvad er det, vi skal lave i dag? Vi skal træne ben. Leg press. Leg okay. Extension. Bulgarians. Walking lunches. Good mornings. Så det er programmet for i dag. Så hvis du vil have store ben, så følg med nu. Jamen, jeg føler mig ikke så golden right now. Like, maybe I should wait. Okay. Den der, den kan du på 5 år, eller hvad? 5 år? Bruger du ikke på mig næste år, eller hvad? Shit, man. Fucking vent. Let's go. Hvad for et show? Du så, altså, er det også Alicante, du vil have næste gang? Nej. Det er lige meget for dig. Jeg tror, jeg skal være lidt mere sådan taktisk med, hvilke show jeg tager. Ja. Det handler virkelig om, hvem der kommer, line-uppet, hvilke dommer der er der. Inden der blev nummer 3 i Alicante, tog til showet i Italien og blev nummer 14. Det er det. It's an evolution. You never know. Nå, hvad skal du have på? Er det sådan her? Yeah. Jules, hun har sko på i dag. Ja. Yeah. Jeg har sko på. Så skal vi i hvert fald have mere på, ikke? Yes, stærkt, Jules. Tung. Godt. Sig til kameraet, det bedste hack til at bygge muskelmasse. Det bedste hack til at bygge muskelmasse er at tage overload. Følge din udvikling, øge vægt, øge rep. Så det er rigtig vigtigt at spise nok mad. Masser af protein, masser af carbs, ordentlige fedtkilder. Nok rest. Ja. Hold din fucking rest. Og masser af søvn. Så det er bare det, I skal gøre. Kom on. Hvad mener du? Kom on. Bro, go, kom nu. Jeg lige kom ud og prep sådan der. Fokus. Let's go. Kom. Hvad mener du, bror mand? Så se mine små ben. I kan fandme mere, end du tror. Kom, 2 mere. Kom nu, kom. Ja. Tryk gennem, Jules. Stærk, man. Den der mad gør godt. Hvad er dit favorite meal? Brød. Flot, Jules. Flot. Ja, tak. Godt, det der. Ej, den var god. Min puls gider ikke engang vise, hvad den er. Skal du stille op igen? Vi har faktisk 2 shakere i gang. På check, baby. Ej, men jeg vil jo altid gerne stille op, kan man sige. Så må vi se, hvad der sker. I skal have en lille panda nu. En lille panda. Hvem ved? Roll it up. Så! Du kan også mærke, at jeg er rigtig fede, mand. Okay, med henblik på, at vi nu i dag har fokus på forlår. Hvad er så din yndlingsøvelse til forlår? Leg extension. Leg extension, uanset faktisk, hvad vægt du har på. Sådan bare ud. Ja. Det er lidt ligesom Bulgarian split squat. Ja, den skal vi altså prøve i dag. Nå, nu er det Bulgarian split squat. En af de underste øvelser. Også en af mine favoritter, hvis man tænker sådan lidt love-hate. Der kører vi det med håndvægte. En split squat, hvor at vi kører noget unilateralt arbejde. Det er fucking lækkert. Fucking hårdt. Hvis I også er svært ved at holde balancen, så er det faktisk smart, som I kan se Jules gør her, hvor hun stabiliserer sig ved at holde fast, men uden at det er armen, der laver trækket. Stadig lægge alt fokus og load på benet, ballen, låret, der skal arbejde. Men så du ikke bliver begrænset af, at det er balancen, du ikke kan holde. Så skal der fucking straps på, mand. Flot, det der. Fucking bøf. Flot. Hej, nu er jeg bare Mrs. Sweaty igen. Hvis I godt kunne tænke jer at se en armtræning med Just Do It, der står derhenne, så like lige. Nå jo, vi har jo stadig vores 10K-challenge. Vi tænker, det er nemt. Klar, vi snil. Okay, sidste 12, guys, og så er vi videre.
oplevelse ved sådan at stå på en protein. Var der noget, sådan, du følte, der var anderledes end? Jeg synes ikke, at der var noget, der var anderledes. For det vildeste var bare det, at man kunne stå med nogen, der har været på Olympiating. Altså stå med nogle af dem, man har set op til eller andet. Ja. Jeg tager lige en mærker, ikke? Ved du, hvad din scenevægt blev i år? Ja, min scenevægt i 2021 var 49,50. Ja. I år var den 52,5. Ej, det er fucking godt. Ja. Hvad er mål og drømme egentlig her for nu? En ting er selvfølgelig, at du skal bygge noget masse, men sådan også bare for dig personligt, for business og så videre resten af året. Grow my fucking business. Jeg vil gerne starte en YouTube, og så skal jeg rejse. Jeg skal gerne opleve verden lidt mere, og så bare prioritere min sundhed, både mentalt og fysisk, så jeg kommer ind i sådan en spiral. Men du virker også bare til, at du er et fucking godt sted på show. Ej, det er jeg virkelig, altså jeg har det virkelig godt. Let's go. Man når bare til et punkt, hvor dine ben bare ikke kan komme op. Lige meget nærmest hvad, der har været på vægt der, så var man blevet sådan der. Altså 15 reps i den der fucking ond. Lige et tip til jer, når I sidder i leg extension. Se her, mange vil måske bare læne jer sådan her tilbage og sidde. Det du hurtigt kommer til, det er, at du egentlig ikke holder dig selv fixeret, så din numse og hofte kommer til at hoppe sådan her. Så som I kunne se mig og Jules gjorde, vi lænede os faktisk fremad, så vi sidder neutralt, holder os selv nede. Så du så også kunne køre for nemlig at holde dig nede. Lige præcis. Så vi ikke sådan sidder. Jeg kan ikke engang gøre det. Lad os tage walkings nu, så vi lige kan dræbe fuldstændig vores lov. Skal vi bare køre dem her med en vægtstang? Mm. Går du tilbage? Nå, hvad skal vi? Har vi pause? I bliver nødt til også lige at blive hængende her, fordi vi slutter træning af med at prøve at lave en challenge, hvor vi går ned i en hestum. Ja, vi skulle jo nok have gjort det inden. Vi skulle have gjort det inden. We still gonna push on and just do what is necessary. You need that mindset, dog. You're just a... Wow. Der var stjerner, der bukkede mig ned. You just gotta go, go and get it. You gotta go, be so fly. People around, they're asking you why. Yeah, what is the reason you do it? Yeah, what is the reason you even try? It is cause I need me a purpose. I need a decent life. Okay, vi overlevede fandme Walking Dead, mand. Der er en øvelse tilbage på programmet, og det er Good Mornings. Dejlig øvelse til bagkæden. Det er vores forlov rigtig, rigtig glad for, vil jeg sige. Så kører vi da bare lige en opvarmer. Når vægtskiven bare er tungere end dig, basically. So I'm back with a pack of my wolves, but you won't hear us hauling. On top of the morning, on top of the wave. On top of the team, on top of the days, on top of my purpose, I do, I create. Y'all wanna copy, but we're not the same, yeah, yeah. Ej, jeg er faktisk virkelig glad, at det var en god træning. Synes du ikke? Mega! Og frem. Okay, den er meget nem. Vi er færdige med vores leg day, så fordi vi ikke har ømme nok ben, så skal vi lige prøve en challenge, som Jules hun sendte mig og skriver, OMG, vi prøver. Så det gør og vi da bare. Og nu fortryder jeg det her meget. Og vi får den lige sat herinde, så kan I også prøve den derhjemme. 1, 2, 3, 4. Nå ja, vi skal op igen jo. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Ja! Jeg havde bare lige en pause nede på. Vi har lige fundet ud af, at man skal bare gå ned i en pistol. Pistol. Man skal ikke komme op igen. 3, 2, 1. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah! Hallo? I skal lige skrive hernede, hvis I er lige så gode som mig, Jules. Okay, typen. Det var alt for den her træning. En leg day pose. Jules pro-debut. Ja. Og jeg synes, det var en god træning. Jeg synes, det var fantastisk. Ja. Husk at like, subscribe, og ses vi bare i næste video. Bye! Hej hej!